Godmorgen til hele bondegården, mand. Så er det en ny dag. Det betyder en ny vlog. Jeg ved ikke, hvad den står på. Det er rigtig tisvær udenfor. Jeg skal i hvert fald ned og finde et eller andet noget mad, morgenmad på en eller anden måde. Ja, velkommen til vloggen. Lad os få startet dagen. Har du ondt i hovedet i dag? Ikke så galt. Nå, okay. Jeg tror, det er værd med dig. Synes du, at du er ude og brække dig? 3 gange. Så det er. Vi går i Kvickly, fordi der har de pølsehorn. Nej, hotdog. Hotdog. Hotdog for helvede. Fransk hotdog for helvede. Nu er det tørt, det her. Det er simpelthen. Ja, i hvert fald, når jeg sammen med dig. Så, hvad hedder det? Sidder vi lige hernede en pøl? Ja. Ej, Kasper. Så har vi lige været ude at gå for pølse, Hans, og så skal vi lige have noget... Eller jeg skal have noget energidrik. Alle sammen, vi ligger lige og koger her i sengen. Det kan godt blive udenfor. Det er uden, man skulle komme udenfor igen. Kommer ikke udenfor igen. Nu er klokken ved at være 6, og jeg er på vej op til Nyborg Station, hvor at jeg vil tage toget ind til Odense, og så vil jeg komme op i min lejlighed, og så skal jeg redigere, så skal jeg arbejde. Jeg er jo begyndt på en rigtig god diæt nu her i al den tid, jeg ikke har vlogget og ikke har fulgt med i mit episke liv. Så jeg er begyndt på en god diæt. Det ene, jeg altid har været på, det er Go-Go til Kitos, der giver dig dårlig mave. En Cool Cola. Det sætter gang i forbrændingen i hvert fald, og så rører det helt ud igen. Så det er fedt, ikke? Jeg vil gerne hjem. Og det der, det var Skambangs telefon, der blev smidt ud op fra 3. etage, må det være. Det børnene deroppe, de tager ting og smider ud. Jeg var ved at få en gaffel, eller en ske i hovedet her for nogle par dage siden. Det er super. Nu er jeg kommet hjem. De der trapper der, de slår mig ihjel altid. Det gør de stadigvæk. Jeg er kommet hjem. Jeg skal have ryddet op herhjemme, men først skal jeg lige redigere de 2 videoer, jeg skal. Så jeg gør normalt for Benjamin. Nu skal jeg lige have redigeret færdig, og så... Eller hvad skal jeg begynde på, men egentlig redigere dem, skal jeg rydde op, men lad os komme i gang. Sådan der, så er jeg færdig med første video nu. Jeg skal redigere 1 video mere. Jeg redigerer til 2 kanaler, og de begge 2, det er... nogle Benjamin og så hans kæreste har sammen. Men jeg er færdig med den første video, som er bare til hans kanal. Den tager lige 25 minutter at gemme ud den video på en halv time, så det er en meget hurtig computer. Åh, for satan! Men nu vil jeg gå ned, skynde mig ned i Fakta, lige for at købe noget cola. Jeg har nemlig ikke noget cola her, så jeg skal lige have noget og bælge igennem. Og så fandt jeg lige ud af, jeg har ikke fået ryddet Frejas værelse op, siden hun var sidst, så... Det skal også ryddes op. Der er meget, der skal nu ryddes op. En slejekøkken står her, det skal også ind. Hun kommer her i morgen tidlig, så jeg skal få ryddet op, lige snart jeg er færdig med arbejde. Der er nok at se til, men lad os gå ned i Fakta og få købt noget cola. Så nu skal vi se, hvad indkøbsturen jeg skal købe noget nyt rugbrød, fordi der var det, der var herinde, det vidste jeg ikke, hvornår kunne holde sig til, så jeg tænkte, det er godt lige at få købt noget rugbrød. Noget remouladen, jeg tror allerede, jeg har remoulade. Det var faktisk godt, at jeg købte det, fordi det eneste, jeg nemlig ikke har, og jeg mente, der var noget, jeg ikke havde, og det var remoulade. Så nu har jeg fået remoulade i huset, så det er jo, alle ved, at remoulade, det har ikke nogen holdbar, altså det holder sig for evigt remoulade. Cool Cola faktisk til nu. Købte jeg 1,5 liter cola, som bare lige kan ligge og hygge sig indtil i aften og drikke hele af den. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare sygt meget lyst til kirsebær, det her. Fiskefejlads! Som nok er 2% fisk, og resten er gakkebøjle. Så tænker jeg, at det er varmt, det var pumpe rugbrød med noget smør og noget remoulade og lige lidt citron, jeg har liggende derinde. Og det er rigtig fint jo. Jeg tænkte, hvis man lige vil have sukkerkold, så kan man lige æde nogle after 8. Og de smager sikkert pisse, jeg kan ikke huske, hvordan det smager.
Så er den video færdig, og jeg er færdig nu her. Jeg nåede ikke at få lavet de der fiskefilet ting, så det er sådan, tænker jeg at lave nu. Klokken den er ved at være 12, den er lidt 12. Så jeg tænker lige at lave dem så sådan min aftensmad, natmad-agtig. Fordi min aftensmad egentlig bare bestod af de der kirsebær, man spiste alle sammen af. Så det var... Jeg får nok sjov mave af. Men jeg vil lige prøve at få noget, nogenlunde fast føde ned i maven. Og så... Jeg skulle da redigere vlog, mand. Det har jeg sgu slet ikke tænkt over. Nå, det må jeg lige gøre. Jeg har aldrig lavet sådan nogle fiskefiléer her før, men jeg tænker da, at man nok skal stege dem. Og så tænker jeg, at man putter lidt olie på. Okay, det var rigtig meget. Imens panden den varmer op, så tager jeg lige rugbrødsmadderne, smører lige lidt fedtstof på, og så tager jeg egentlig bare fiskefiléerne, når de heroverfra har været her, hygget sig rigtig varmt, og putter over på brødet. Simplere kan det simpelthen ikke være. Call me on my telephone. Every night you need my love. Hula hula hala hey. Det kan godt være after 8 gør det sygt farmor. Men så er jeg fandme ikke noget mod at være en farmor. Hvor kæft de frøderne. Så pynter man lige med det man nu finder man har godter i skabet. Og der skal ikke spares på den. Der skal bare godt med remoulade, så man har noget, der kan ryge ned med. Sådan en fiskefilet, det kan godt være en tør sag, så der skal bare remoulade. Og så har vi noget fake citron her, saft. Og sådan laver du mad til en million. Ja, så kan jeg bare smide det ud nu. Det var bare lige forvisninger. Så skal jeg nok spise det. Og jeg ved ikke, om jeg har fiskesauce i hele munden, eller rundt om hele hovedet, men... Jeg er lige blevet færdig med at spise, og videoen er lagt op og det hele. Så jeg vil egentlig sætte mig til at redigere vloggen her, så jeg kan have den færdig, nu når Freja hun kommer i morgen tidlig. Så jeg skal sidde og bøvle med det i morgen. Så tak fordi I så med. Jeg håber I er nødt til at se med, og husk at subscribe og like og skrive en kommentar og alt det der. Det er dejligt at se, at der er så mange, der stadig er aktive herinde, selvom jeg ikke har lagt noget op i 4 måneder, for jeg tænkte bare sådan lidt, når nu jeg ikke har lagt noget op længe, så er der ikke nogen, der vil få videoen og sådan noget. Men det er fedt at se, så det er rigtig rart. Husk at skrive nogle flere kommentarer, læse dem alle sammen, selvom jeg ikke når at få dem svaret, særlig nogen overhovedet rigtigt. Jeg læser dem alle sammen, det lover jeg. Vi ses i morgen, og tak fordi I så med. Ja, jeg sagde, vi ses i morgen, så jeg også skal lave en blog igen i morgen. Lad os se, hvor længe vi holder ud. Vi ses. Hej hej.